men det, nu er jeg sådan lidt, det kan godt være, der kom. Wow! Så jeg holder stadigvæk Olle. Du holder stadig Olle. Olle på ikke. Så lad være hæb! Lad være! Jeg prøver at komme ind i en stemning her, ikke? Ja, hvorfor gør jeg det her? Ja, det er jo mega dårligt sådan noget her, jo. Ej. Kan du godt slukke din Skype, mens jeg sidder og spiller? For helvede altså! Det er jo ikke rart. Det er jo ikke fedt. Var det ikke John, der skrev? Jo, det var John, der skrev. Ej, det der må du altså ikke gøre. Skide godt, John John. Hvad er det, John John, der skrev? Det var John John. Det er en bastard. John John, jeg myrder dig efter det her. Han sidder sikkert et eller andet sted og bare ser, at du spiller. Ej, nej. Så gå ud, hvis du slet ikke gider. Jeg gider ikke være nederen. Jeg kigger bare ned. Men med mindre, at der kommer et eller andet ud af væggen eller sådan noget, så er det jo bare... Bare vent. Bare vent, siger du. Det kommer ikke ud af væggen. Dukke-dung. Nå, jeg ved, hvis der ikke sker noget lige i starten. Det er fandme... Det kan godt ske. Det er tilfældigt, hvornår det sker, så... Det skal du ikke fortælle mig. Ja, det er meningen. Du skal være bange, jo. Jeg vil lige føle mig sikker, mand. Jeg skriger altså højt. Det bliver akavet for alle omkring mig og mig. De skal ikke stå og snakke bag mig. Det holder simpelthen ikke, det her. Nu vil jeg det er ondt, mand. Ej, unfair pisse, mand. Jeg har fortalt det til alle andre, så altså... Ej, du må ikke få det at vide. Nej, fuck dig, Toast, mand. Du skal bare dø, skal jeg, du, altså. Du gav mig et kram, så det må du faktisk gøre. En ordentlig krammer. Ja, en ordentlig krammer. Samme Rita. Samme. Ja, hullo. Hvorfor ikke? Er der en lille creeper dernede? En lille fucker dernede, der siger... Det handler om bare... Åh, det er klamt! Det er klamt! Men jeg siger ikke noget om ham. Der er et eller andet der. Hvad er det? Det er ham. Hvad er det? Det vil sige, at jeg skal tilbage nu, eller hvad? Jeg gider ikke det. Lad være! Stop der. Nej. Der er et hul i en af de her to gange, så du skal gå langsomt og kigge ned i jorden. Så, gå lidt langsomt. Kom lige igen senere, hvis lige har tørret, vi lige har gjort rent, ikke? Vi skal lige have gjort rent, altså. Du sviner. Fylder hele rummet med tamponer, du kan godt se det. Og så vil man være... Hej. Okay, der blev jeg bange. Har personen, eller jeg går ud fra den pige, har hun bare rullet den op og ned af væggen, eller hvad fanden har hun lavet? Altså... Jeg kunne lige prøve at spørge ham sådan en gang med, hvad fanden han har lavet. Det kunne være rart. Ja. Det er spil. Men er det også et det, horror game? Det er også det, han har lavet. Wow. Der fik jeg et chok. Nummer 23. Bango for helvede! Ja, bango! Fuld plade. Bango. Ja. Fuld plade. Nummer 23, du. Ja. Jeg sveder bare endnu mere, fordi der ikke er sket noget hele vejen. Ja, nu går jeg bare hele tiden og kigger ned i jorden, fordi jeg er bange for, der kommer sådan et hul. Hold din fucking kæft, mand. Ja, det er den tid på måneden, det kan jeg fandme godt se. Holy sh... Nå, hvis der kommer... Og der var et eller andet der. Der var noget. Jamen, så lige pludselig er der et eller andet, der kommer foran mig, altså. Ej, det er fandme... Musik? Eller hvad? Et eller andet, der så... Jeg kan ikke lide sådan noget her. Det er lige præcis sådan noget her, jeg ikke kan lide. Nu gør jeg dig glad. Fuck sensitivity, jeg laver, mand. Det er jeg bare. Ja, det er din. Den er din, ja. Nej, det var klasse. Motherfucker. Kan I ikke lave noget, hvor man samler blomster eller et eller andet? Tag på nogle patter. Det er meget bedre. Den skal jeg huske. Ja. Så skal jeg nok kontakte jer og sige sådan, hey, vi har lavet det spil, som Jan han gerne vil have. Ja, og så skal det være sådan, at man plukker blomster og tager på nogle patter, og så lige pludselig springer der et eller andet op i hovedet på en. Fordi så regner man ikke med det. Det kan fandme være genialt. Det kan være. Der fik jeg den så, okay? Jeg er altid god til at styre musen, vel? Det er random, alt sammen. GG, så jeg tør godt at vende mig. Woo! Ui, shit, jeg skal vende mig. Væk. 14. Han er væk igen. Det andet spil. Er der flere spil? Der er et til. Fuck. Og det er et originalt spil. Det æder man med klam. Det er han selv lavet. Stop hjertebanken. Det er stressende at gå baglæns, hvis der er hjertebanken. Jeg kan ikke lide det der med, at jeg kan se højst meter foran mig. Det er fandme ulækkert. Det er det.
det der er det klamme ved det. Jeg har prøvet en map noget lignende i Minecraft. Jeg vil slet ikke kommentere på jumpscares, fordi så kommer de, og det er ikke sjovt. Så, altså, der kommer ikke huller i jorden her. Nej, der kommer ikke huller i jorden der. Jeg køber ikke noget. Du går væk. Køber ikke noget. Så? Der er gratis porno lige derovre for helvede, altså. Ja, det gør sådan her. Yes. Ej, så tager... Nej. Så lige det, jeg kigger, så er der en gut, der hiver pisoren frem, ikke? Nej. Jeg begynder at småt at blive sådan fucking bange. Du skal ikke gå bag mig, mand! Hvor langt nede du er. You motherfucker. Velkommen til det danske YouTube. Her er Sofie, hun hader gyserspil. Spil gyserspil. Jeg tør næsten ikke engang sige noget. Lige så skriger jeg bare, mand. Ej, det er... fuck, det er klamt, det her. Okay. Så kan man bakke langsomt, kan man. For... Skal jeg lige gøre dig glad? Ja. Når du kommer under 20, eller over 20, sker det meget mere. Altså, det er ham, der kommer. Altså, når du kommer over 20, du er på 19 nu, tror jeg. Ja, du er 20. Og det er kraftedme, der er træls. Så nu sker det mere. Større chance for, at det sker. Okay, han kommer nu. Eller nu. Kunne også være nu. Det er fandme da pænt. Det er ikke meget blod, altså. Det er skønt med... Farve, rød er jo kærlighedens farve. Kærlighed ud over det hele. Det kan jeg godt lide. Han kommer bare for at lave lidt kærlighed. Altså. Ja, jamen, altså, han er jo så glad. Altså, han smiler jo også, altså. Han er rigtig glad. Han vil bare lege. Bare lege lidt med kærligheden der. Ja. Mm. Det er noget af en leg. Jeg tror sgu ikke, jeg vil være med. Nah, man kunne godt undvære at lege. Rekorden var 40. Jeg bliver nødt til at slå den. Omkring 40. Hold ikke lige styr på det. Jamen, jeg klarer bare spillet. Det... Ja, bare klar spillet. Så er du en af de eneste, som jeg tror. Ja, 2 timer. Vi skal bare sidde her sådan cirka. Det bliver... Okay. Det her? Ja. Det er fordi, man gerne vil følge personen, ikke? Ja. Lave sådan et... Det her med Oculus Rift, ikke? Det er optimeret med det. Det skulle jeg fandme ikke spille, mand. Det vil jeg fandme gerne se dig spille. Fisken eller et eller andet? Nej, men det er ikke udgivet endnu, så kan jeg ikke sende det. Shit fucking lort! Nej! Hallo, er det alfa? Så bug der for helvede! Det er pre-alpha. Nu er lyset tændt, ikke? Du skal lige vente 2 sekunder siden. Mit hjerte, og det er seriøst, hvad går jeg stå? Ja, altså, 35. Chok. Så 3 mere. Chok, jeg skal bare over hjørnet. Altså, det er alt, hvad det handler om. 3 mere, så er du nummer 1. Det burde være en dum idé at gå mod den. Altså, alle sammen spawner der. Svar nok! nice. Ej, det er fandme... shit, mand. Men det... Det var da ulækkert. Så er der noget, der grunder af mig bagved, så kan jeg mærke noget af gulvet. Du mangler en længere ned. Jamen, jeg kan jo høre ham. Nej! Du kan ikke komme forbi ham nu. Er jeg død nu? Ja. Men fuck, hvis der typisk er... Typisk plejer at gå efter hullerne. Men her i, der må man ikke. Nej, desværre. Nej. Hvis du forstår så lidt, ikke? Altså, hvis du forstår så lidt længe. Så... Eller prøv at gå længere. Nej. Det er nu er det meget mørkt. Men det er også nat. Ved du, hvad jeg godt kan lide? Det starter... Det er fandme den tid på måneden. Det kan jeg sgu ikke give dig ret i. Shit. Han var bag dig. Shit. kan du bekræfte, der ikke er en, der går bag mig? Jeg siger ikke noget. Okay. Hvad ved du? Fuck, jeg troede, det helt crash. Nej. Lord. Jeg tror, det var en jaguar. Ej! Det var det! Nu dør jeg jo! Jeg dør! Se! Se! Freaky. Du er ikke den første, der sådan kigger ind. Alle de stopper lige op, når de ser det. Hold nice. Men så kan jeg desværre sige, at det har været der nok 5 gange før.
What? Shit, det har jeg ikke mærke til, mand. Nej, det er også det. Yeah, man. Kan man twerk? Nej, det kunne man ikke. Ja, I skal lige lave sådan en twerk-knap, så ryger man ud i third person, så skal man stå og twerk. Det går mega fedt. Så vil det blive et populært lysespil. Ja, for helvede. Det vil det faktisk. Og så lige med Miley Cyrus på der. Åh, oh, shit, man. Jeg ser jo, det der, det kommer stadig. Øj! Spis jeg godt. Det er sending. Wow! Ej, please. Ske noget, for fanden, så jeg bare kan komme fucking tilbage. Åh, oh, det er ulækkert. Der er kun noget i højre. Åh! Oh. Okay, nu. Det er ikke der, hvor hullet er. Ah, okay. Skal jeg stadig løbe i firkanter? Jeg ved ikke, om han er væk. Kvadrat er cirka eller firkanter. Jeg kan alt. Jo, Mads Rig, det. Jeg tror, han er. Hovedportalen, vi skal mod portalen. Det var målet. Hej! Skal vi ikke være bedste venner for evigt? Jo, så lad os det. Hvor fanden blev den af? Ja, det er jo ikke i orden. Nu åbner jeg en sodavand, så du ikke bliver bange. Det gjorde jeg med den ene, der åbnede jeg soda. Fik du ikke lidt chok alligevel? Oh. Så kommer der noget. Jeg ved det ikke. Der kommer fuck. Prøv nu at se, jeg har en trang. Jeg har sådan en trang. Nope. De er ikke bare på mikrofonen imens, altså. Hvad fanden er det for noget pis? Nå, næste spil. Yeah. Jeg sidder lige og tisser i bukserne, ikke? Hvad gør den? Fuck. Det var det, der skete. Nu sker der ikke rigtig mere. Nå. Hvad gør den? Hvor blev den ved nu? Jeg tror, det er fordi, de er for tæt på. Nu går jeg væk fra den igen. Men altså, der er nogle bugs i det stadig. Det er meget ødeligt. Balls. Der vil der være nogle andre skeletter, du kommer i live igen lidt. Nej, men det der fucking hjerte... Ej, hallo, hallo, hallo! Jeg kan simpelthen ikke. Du vil lige have... Der er et eller andet... Nå! Nope. Der er en vatter. Nå! Nope. Firkanter! Det er firkanter. Jeg siger det, Mads. Jeg har en tendens, og det ved Tore godt. Jeg har en tendens til, at jeg kan få choks af alt. Af alt. Hvis der er en, der kommer og prikker til mig på ryggen, mens jeg spiller eller sådan noget, så reagerer jeg sådan her, og jeg kan ikke gøre for det. Det bliver kun værre, hvis du stiller spørgsmål, jo. Hvorfor siger den noget? Jeg kan også sende den der video. Ej, har I så lavet en... En hørm, far. Hvad? Har I lavet en figur, som der skal komme eller hvad? Ved du hvad, du spiller bare, så kan du se det. Så jeg kan fortælle dig alt om det der spil, når du er død. Ej, nu det der... Nej, du bliver... Der er ikke engang sket noget hyggeligt, for helvede. Ja. Det er sgu da mega hyggeligt, det her. Den er blå. Ah, shit, mand. Slap af. Slap af. Du skal løbe i firkanter. Oh, shit. Fik et chok, mand. Ja. Man skulle have lavet sådan noget. Det er noget, der prøver at hjælpe dig. Nej, det er en af mine venner. Jeg hjælper med at udgive det. Øj, hallo! Hvorfor siger den lyde? Det gør ikke så meget. Ja, det vil sige, at man skal lade være med at kigge derinde, fordi så... Åh, oh, fuck, der fik jeg chok. Der fik jeg chok. Ej, jeg kan simpelthen ikke have det. Fuck, jeg synes, det er ulækkert, det her. Kan man godt pussy out? Nej, det kan man ikke. Ja, det er sådan. Er det virkelig uhy... Åh, fuck! Hvad er det for en fucking klam lyd? Jeg kan ikke se noget. Nej, det er det ikke. Der kommer ikke noget op i hovedet, vel? Nej, ikke helt op, Christian. Christian. Altså sådan... Nej. Christian, nu spiller du bare, okay? Nu bliver det mørkt. Jeg kan se en skid, mand. Hvorfor skal... Fuck! Det der fucking lorte klamme ansigt, fuck, det var virkelig klamme. Øj, du har set et rødt ansigt. Wow, the fuck? Nå ja, det er en giant. Hvad? Det gør jeg ikke. Bro, det er ikke kvadratiske firkanter, vi laver her. Hvis jeg ser ham, så gør du det forkert. Hvad? Det er, bror, det er helt perfekte firkanter. Det ved jeg sgu. Det er jeg. Der er en vej til højre.
Ah, shit. Det kunne du ikke. Fuck. Nå, 37.